Hej, jeg hedder Henrik, og jeg skal tale med omkring anerkendende kommunikation. Men inden jeg gør det, så skal jeg lige høre jer, er der nogen af jer, som kan have nogle, kan have nogle udfordringer nogle gange omkring anerkendende kommunikation? Altså, jeg selv er en. Ja, okay. Det tænker jeg nok. Det skal I ikke have det dårligt med, fordi det kan jeg godt sige upfront, det er virkelig slet ikke jeres skyld. Det er faktisk folkeskole. Det skal jeg komme tilbage til, hvordan det hænger sammen. Men inden da vil jeg tale lidt mere om, at I alle sammen intuitivt kan anerkendende kommunikation. I har det simpelthen i jer. Formentlig ligger det i jeres gener, som er nedarvet gennem generationer. Og det vil jeg egentlig gerne bevise lidt for jer. Jeg vil gerne tage jer med på en rejse tilbage i tiden. Tilbage i tiden, da I fik børn. De er som havde børn. Har I børn alle sammen? Har I fået børn alle sammen? Ja. De fleste er. Okay. Prøv lige at tænke tilbage til det tidspunkt, hvor I fik jeres første barn. Og så prøv lige at tænke lidt frem i tiden. Til det tidspunkt, hvor jeres barn skulle lære at gå. Forestil jer situationen, hvor Hans eller Hansine står ved kaffebordet. Lidt vakkelvogn med airbaggen bagpå, det kunne gå galt. Og er klar til at tage de første skridt ud i verden. Det ser nogenlunde sådan her ud. Hvad siger I i den situation? Hvad siger I? Godt gået! Godt gået! Flot gået! Men hånden på hjertet, så flot er det jo ikke, vel? Altså, jeg mener, der er et stykke vej fra den der til sådan en olympisk guldmedalje i langdistancegang, ikke? Og alligevel, helt intuitivt siger I, flot! Godt gået! Fantastisk, ikke? Intuitiv, anerkendende kommunikation. Jeg går ikke ud fra, at I tænkte over, at det var det, I ville sige, men I sagde det bare. Okay. Spoler vi tiden lidt længere frem? Vi spoler tiden frem til folkeskoletiden, til første diktat. Hansine og Hans skal skrive hest, og de har lært om stumme idéer i dansk. Så de skriver HES, DT, hest. Og de får opgaven tilbage. Og hvad er der så sket? Hvordan ser opgaven ud? Rød streg. Der kommer en rød streg. Hvad er det for noget? Altså, H-E-S-T. 4 rigtige, 1 forkert. Hvad er der er sket? Hvor er den anerkendende kommunikation blevet af? Den er forsvundet. I folkeskolen bruger man ikke anerkendende kommunikation. Der er man problemorienteret. Så, I er alle sammen gået i folkeskole, ikke? I er jo mange år. 9-10 stykker, plus det løs. Så i 9-10 år er I opdraget med, I virkelig ikke at bruge anerkendende kommunikation. Så det er ikke så sært, at I nogle gange i dagligdagen kan have vanskeligheder med det. Tænk ikke på det. Det er folkeskolens ansvar. Det var det.